hvad det er. Der er ikke. Der er masser af ting herinde i København. Jeg synes bare, København det er et meget stort sted. Og det er det også. Det har jeg sagt mange gange nu. Og jeg synes, jeg har også lige noget at drikke til, så jeg har lige fået købt det er jo meget dejligt. Det er ikke så galt lige få noget at drikke. Jeg kan lige få noget energi. Der er mig eller i København bare større og større, hver gang jeg kommer til København. Eller føles det bare sådan vildere og vildere. Og en rigtig lang bæk der, der er jo helt væk. Vi går bare lidt rundt herude i gaden. Vi kan godt lide København. Det smager rigtig godt brød, mand. Ja, København, det er meget dejligt. København. Det er bare lide på det. Det er bare lide. Jeg kan ikke gå for det. København, det er bare... Det er godt lide. Det er meget stort sted. Altså, jeg kan ikke gå så langt. Det beklager venner, men jeg kan ikke gå langt væk. Der er musik der. Jeg kan godt se, at vi kan se.